til et VM, der vil alle rigtig gerne vinde. Man ved, alle står i deres bedste form. Forhåbentlig så kan jeg bruge noget af den erfaring, jeg har haft fra VM og OL tidligere. Det føler jeg i hvert fald, jeg kan, fordi jeg ved, hvad det er for nogle følelser, man kommer til at stå med derinde. Jeg glæder mig helt vildt, fordi det er også bare noget specielt. Det er svært at forklare, hvordan man har det, når man går på banen, men det betyder bare mere at sætte op omkring det, er bare lidt større. For mig personligt, der er det vigtigt, at jeg får lagt nogle gode træningstimer i hallen, og jeg føler, at jeg frem for alt både mentalt og fysisk er klar. Men mentalt er lige så vigtigt som det fysiske, at jeg får tid til ligesom at slappe af op til VM'et og ikke går og tænker alt for meget over, at nu er det et stort mesterskab, så er det, jeg plejer at spille bedst. Det er klart, at herresingle, det er et meget, meget tæt felt efterhånden. Så der er rigtig mange spillere, man kan tabe til, men jeg tror også på, at hvis jeg er på mit bedste, så kan jeg også slå de fleste. Jamen, godt VM for mig, det er, at jeg føler, at jeg kan sige tilbage på et VM, hvor jeg gjorde alt, hvad jeg overhovedet kunne. Og forhåbentlig spillemæssigt har spillet mit bedste, eller i hvert fald rigtig tæt på. Og så er det jo selvfølgelig et VM med et godt resultat.